skriver dette brev i fortvivlelse. Jeg står over for et stort dilemma. Skal jeg vælge at blive her hos dig og sikre dig en god opvækst med en far, der giver dig tryghed og omsorg? Eller skal jeg følge min fars fodspor og kæmpe for uskyldighedens frihed i krig? Take the time to make some sense of what you want to say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jeg, Frederik! And sail them home with acquiesce on a ship of hope today. Jeg har det ikke fundet. And as they Kom land selv. upon the shore, tell them not to fear no more. Say it loud and sing it proud today. And then dance if you wanna dance, please, brother, take the chance. You know they're gonna go which way they wanna go. Dann ist es getan. Ved, du ville hade mig for at forlade dig og tage i krig, og jeg vil selvfølgelig heller ikke svigte dig. Det er derfor, det er så svært for mig at tage beslutningen. Men jeg føler mig på en måde forpligtet til at tage afsted over for min far, der ofrede sig for frihed, da jeg var i din alder. Der er så mange uskyldige mennesker i verden, min dreng, og min samvittighed trækker i mig. Say it loud and sing it proud today. I'm not saying right is wrong. It's up to us to make the best of all the things that come our way. 'Cause everything that's been has passed. The answer's in the looking glass. There's 420 million doors. All night's endless corridor. Say it loud and sing it proud and they will dance if they wanna dance. Please, brother, take it. Det er med tungt hjerte, at jeg må gøre som min far og forlade dig. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg vil være væk, eller om jeg nogensinde kommer tilbage. Krig er en farlig leg, søn, og jeg ved, at hvis du nogensinde står over for et sådan dilemma, vil du tage det rigtige valg. Jeg håber og tror, at min beslutning vil komme dig og andre uskyldige til gode i sidste ende. For min mission er at befri verden fra ondskaben, så den ikke rammer dig. Husk altid, at jeg elsker dig og altid vil være hos dig, selvom du måske ikke kan se mig. Din far.